Hej alle folkens derude, nu sidder vi og spiller Counter-Strike Source. Og det er taget ind på sådan en mærkelig streamer. Ja, det er sådan spanjol hacker aktiv. Ja. Eller ja, lige nu er der faktisk kun en inden eller sådan noget. Ja. Ja. Så vi mistænker dem i hvert fald for ham der Peace. Vi har allerede reportet en. Ja, vi har allerede reportet en, og de, jeg synes, at de... Eller det var mig, der reportede en, fordi jeg synes bare, så meget det lignede video, at han havde over 40 kills og kun 3 death. Og han vidste bare, hvor vi var. Så jeg ville på ham, jeg troede det. Så det var der alle på serveren, troede jeg. Christian, kom i jer. Jeg kom i jer først. Ja, det var det. Christian, bag dig. Ja. Ja, det skal. Og det er jo ikke bare fordi jeg whinede, fordi jeg var faktisk på hackerens hold. Og jeg synes det var rigtig muligt, fordi at jeg, når jeg døde, så kiggede jeg på ham. Ja. Så. Shit, Christian. Christian, lad os gå i fri. Åh, for helvede. Jeg slår. Kom. Han kigger lige ned snart. Jeg muter lige. Kristen, tilbage, Kristen, tilbage. Jeg måske mute hende. For helvede! Sådan. Det her, det er så Frederik, kan man sige. Der plejer nærmest kun at være sådan... Ikke særlig... Altså, der plejer ikke at være så mange spanioler inde. Det er lidt underligt, det her. Fordi der er en, der hedder Animal. Okay, han spiller hele tiden på den, men... Animal? Ja. Ja. Jeg tror faktisk også, at han er spanjoler, fordi jeg tænker, at han snakker lidt andet spanjolisk. Synes jeg. Jeg har engang hørt. Det er fandme også spanjolisk musik. Okay, vi tager B-lokalen. Okay. Ja. Skal vi så gå der? Kaste dig. Ups, jeg kommer til at kaste mig. Jeg kommer nu. Bare vent på mig. Okay. Oh fuck! Jeg er blindet! Okay, oh. Go. Du går først. Altså, hjælp mig. Hjælp mig. Der er 2 noget backup. Jeg siger, at vores film kommer ud. What the fuck? Kom så, put og blælette. Og MC Re. Nål, prøv lige se. Han der plantede bomben. Han plantede bomben. Okay, han er fuck, han kommer ind nu. Fuck, hvor godt. Hvordan fanden kunne bomben springe så hurtigt? Ja. Okay, det er lidt underligt. Det er vist et mod, de har på eller sådan noget. Eller så er han bare bombehack. Ja, B-lokal. Ja, det er B. Okay, så hopper vi ind på 3. Og gulden er klar. Det kan du tro. Okay, dreng. Tre hold, jeg er klar til action. Og gutten er klar. Så hvis det er dig, og dig, Tom. Ja, og gutten er klar, det er Christian. Go, go, go. Okay. Okay, det går ikke særlig godt. Kom så, bag moden. Sådan, Frederik. Op på scenene. Og et parkour, Frederik. Samarbejde. Jeg skal ned. Åh, jeg mistede. Kommer, Christian. Ah, jeg er blændet! Jeg er blændet! Jeg er blændet igen! Jeg tror, jeg er død. Hvor fanden? Oh, shit, det kommer, Jeg er blændet, Christian. Okay. 3, 2, 1. Go! Intet. Nothing! Okay, jeg tror, der er et eller andet fight eller sådan noget. Lord. Yes. Ja. Jeg ligger så på sidste plads, men så. Vi rykker op igen. Så, skidt ud. Vi rykker op igen, nej. B-lokal. Nu kan I se, vores helt med snappe sådan links. Ja. Oh. Vi bliver blinde, vi bliver bange nu. Så er det igennem, jeg har lige. Go. Ja. Og vi har nogle teammates med. Fuck. Ja, der er 5. Så er de alle ude. Hvad så videre? Shit, der var stadigvæk en, og han nakkede mig. Der er så brug for stærken. Ja. Jeg ramte en.
Killing spree. Yeah. Okay, vi går derop igen. Ja, guys. Filmen, den er ude. Hvad mener du? Ja. Filmen, den er ude. Jamen, det har du sagt. Hvad sker der? Hvad skifter der hende? Det kan jeg ikke lide. Nå, han vil komme nye. Hvorfor en tjener I? Jeg er CC. Nej, jeg er T. Jeg er CC. Ja. Jeg skal lige gøre noget hurtigt. Jeg prøver lige at eksperimentere med noget. Det er noget, som der er på 2 sekunder. Øj. Kom med dig. Hvad holder I på? CT. Årh, pis. Jeg er på. Ja. Christian, du kan godt flytte på vores team. Kan jeg? Ja, Christian, det kan du godt. Øj, jeg er en plads, humiliation. Sådan der. Yes. Men jeg er minus, jeg spurgte nu. Der har nok været mange headshots. Double kills. Ja! Men typisk nu har jeg lidt spørgsmål, fordi du har den slow man fraps. Så jeg skal bruge Movie Maker, og så kan man sætte den sådan ens film sammen til en stor klump. Okay. Nice. Christian, du skal til at uploade den anden video. Hvad for en video? Vi havde lavet en video. Nå, den er tagget. Ja, der skal du nu. Jamen, den kunne... Jeg har ikke Movie Maker, så jeg kunne ikke sætte den sammen. Tobias, så skal du sætte den. Ja. Så når YouTube, når vi er i gang, er YouTube din færdig? Okay, det er vi jo. Okay. Det er slutter nu. Vi ses. Ja, vi ses. Fuck, skal vi da bedre. Vi ses.